very bitty us. The holler salmon for howlman. Sussurman. Fredag den 6. maj var Rasmus Nør på PR-tur rundt i Nykøbing. Her er vi i kaffehuset i midtpunktet. Derefter gik turen videre til Kvickly og Torvet i Nykøbing. Han var også forbi gymnasiet, inden han sluttede af ved Middelaldercentret. Årsagen til hans besøg er, at han står bag havefesterne Danmark Dejligst, som i år også kommer til at foregå i Nykøbing, netop ved Middelaldercentret. Hej, hej. Så mødes vi igen. Jeg ved ikke, om I kunne ikke kende mig, når jeg havde sådan en fin kasket på. Hej, jeg hedder Rasmus. Hej, Annette. Hej, Ole. Og ved, det er formanden jo. Ja, det er, nej, det er formanden. Nå, det er dig, der er formand. Så vil jeg godt have lov til at sige tak, fordi I støtter op. Og ja, jeg har sagt jeres navn mange gange, fordi jeg synes, at det er sejt med dart. Det var en af de ting, som jeg aldrig har lært. Havefesterne, som nu har vokset sig store, er gratis for publikum. Det hele bliver finansieret af sponsorer og gratis arbejdskraft. Mange lokale foreninger bakker op om Danmark Dejligst i Nykøbing, som her dartklubben. Her ser vi den lokale tovholder og ildsjæl, Jane Petersen, som har været med til at skaffe Danmark Dejligst til Nykøbing. Også borgmester John Breder fra Guldborgsund Kommune var med til PR-arrangementet, som netop foregik på Middelaldercentret. Det er, nu har vi lavet turneringer her i, hvad bliver det, 20-25 år, ikke? Og det kan tælles på en hånd, hvor vi har haft den ude på skadestue. Okay. Så de ved, hvad de laver, og det sker utroligt sjældent. Okay. At der er nogen. Så de er øvet og trænet? Og... Absolut. Ja. Og hestene også selvfølgelig, ikke? Det beror også meget på. Middelaldercentret i Nykøbing stiller velvilligt de store græsarealer uden for centrets hovedindgang til rådighed, og det er der festivalen kommer til at foregå. Derudover åbner Middelaldercentret med gratis entré, der vil både være blideafskydning og ridderturneringer. Og så elsker jeg, at min branche kan være med til at føre folk sammen på den måde, ikke? At musik kan det. Altså være den gnist til den kæmpe flamme, som du så rigtig meget har leveret, ikke? Men det kører. Også den internationalt kendte pokerspiller Gustav Hansen, også kendt som Goss, bakker op om Danmark Dejligst festivalerne og har blandt andet skudt penge og sin arbejdskraft ind i arrangementet. Dem fra Ringenes Herre, og de havde en ske foran, og jeg kunne godt se, at de fungerede altså ikke. Men der er et net. Vi står her på Middelaldercentret, og jeg står med Jane Pedersen, som er lokal initiativtager til at få Danmark Dejligst til Nykøbing Falster. Og til at starte med, Jane, kan du ikke fortælle, hvad er Danmark Dejligst? Danmark Dejligst, det er Rasmus Nør, der simpelthen kører rundt Danmark Dejligst. Og han laver så i år 30 koncerter forskellige steder. Sidste år der havde han havefester, hvor jeg var med til nogle havefester. Og i år der har han så bedt om, at det bliver lidt mere end en havefest, fordi vi vil gerne have foreninger med. Sidste år var det meget lokalt, hvor at det var private, der lagde haver til og stod for arrangementet. Og denne her gang, der er vi ude i alt, hvad vi kan få af foreninger og bylivet med. Det, og omegnen simpelthen, Lolland og Falster med. Og det er jo årsagen til, at vi er på Middelaldercentret. Det er jo fordi, at det er her på pladsen lige over for centret, at det skal holdes. Og man regner med, at der kommer mange tusind mennesker. Og det tror jeg simpelthen også, fordi der er jo efterhånden meget omtale rundt omkring, blandt andet på Facebook, hvor snakken går livligt. Men hvordan er det lykkedes dig at få arrangementet her til byen? Rasmus han slog op i november, tror jeg, sidste år, at han kunne godt tænke sig at komme rundt til havefester igen. Men igen lidt større. Og jeg meldte så ind, jamen jeg vil da gerne lægge have til. Så var det, at de sagde til mig, jamen det lyder da fedt nok, kan du sende et billede, men vi vil gerne være lidt mere end bare dem, der kan være din have. Tænkte jeg så, jamen hvor mange er det så mere? Jamen et par tusind op efter. Og så tænkte jeg, okay, jeg bor lige i nærheden af det her skønne sted her. Så jeg skyndte mig over til Middelaldercentret og fik fat i Pia, som arbejder herovre, og jamen, det vender jeg lige, og det skulle der ikke være noget galt for. Og så sendte jeg et billede ind af bliderne til Rasmus og Gustav, og så sagde jeg, at vi måtte godt være herovre. Jeg havde job på Samsø Festivalen om torsdagen, og Tivoli i Aalborg om lørdagen. Så skulle jeg så hjem med hele orkestret om fredagen og sidde og kukkelure. Og det havde jeg ikke lyst til, jeg ville hellere ud og spille. Så jeg skrev bare på Facebook, hey, er der nogen, der har en have? Den må godt ligge i nærheden af en sø eller en fjord eller et eller andet. Og nogle venner, der gider at lave en havefest, så kommer jeg gerne med mit orkester. Og
så var der i løbet af en time, var der over 100, der skrev, hey, kom her, det kunne være fedt. Og så tog vi ud og fik fyldt hullerne i sommerkalenderen ud med hyggelige små ting, som vi holdt lidt hemmeligt, så vi lige kunne lære barnet at kende. Ikke? Og det har så udviklet sig til, at vi nu arbejder sammen med nærmest byer. Her i Nykøbing er det over 10 forskellige foreninger, for eksempel DART, der er med. DART står for toiletterne. Så er der også det her med, at når det er gratis, så kan naboer komme med, selvom de ikke lige kender bandsene. Det kan være, at de ikke engang specielt er vilde med musik. Nu kan de komme over og få en smagsprøve, og næste sommer kan de tage på Roskilde Festival, for nu har de prøvet det, og så tør de godt købe en billet. Hos os, der bliver det hele familien en hel vej, der kommer, fordi det er gratis. Alle kan være med. Udover Rasmus Nør kommer mange andre kunstnere til at optræde ved festivalen. Blandt andet sømændene Sidi Dada, Bo Evers og 4 lokale bands. Det er den 27. maj, og vi starter lige så snart vi har sat alle boderne op. Kl. 12 starter vi med sådan at åbne for mad og øl- og vandboder. Selve musikken starter kl. 14, og så kører det bare derudad, og vi regner med, at vi er færdige ved 23-tiden. 1, 2, 3. Vi glæder os til sommer! TVM bakker selvfølgelig op om det lokale initiativ med Danmark Dejligst ved Middelaldercentret fredag den 27. maj. Vi laver en fyldig reportage, som vi viser ugen efter.